Hej, jeg hedder John. Jeg kommer fra Ergon.dk. I dag skal jeg fortælle jer om et 4,5 mm luftgevær fra Gamo. Men lad mig først lige fortælle lidt om Gamo. Gamo det er Europas største producent af luftvåben. De er lokaliseret i Barcelona i Spanien. Deres tre kerneværdier, når de producerer luftvåben, det er innovation, det er kvalitet og det er sikkerhed. De har i mere end 50 år produceret luftvåben, så de ved jo godt, hvad de har med at gøre. Og alle våben, der forlader fabrikken, er kvalitetskontrolleret. Lad os prøve at kigge på den model, jeg skal vise for jer her i dag. Det er som sagt Black RSV 4,5 mm, og det er et kombogevær. Det betyder, at der er sigtekikkeren med. Knækløbsgevær, fjeder. Lad os prøve at kigge lidt mere på den. Skæfte, det er eller syntetisk materiale hele vejen igennem. Der er grip på forskæfte, og der er grip med pistolskæfte. Og det betyder, at du har et fantastisk godt greb på den, når du skal op og afgive skud. Det betyder også, at der er minimal vedligeholdelse, og det er et meget slidstærkt produkt. Lad os gå videre ned til den støddæmpende bagkappe. Endvidere så er der dobbelt kindpude, og det betyder, at den kan anvendes af både højre og venstre skytter. Den kan skyde 305 meter i sekundet med blyhagl, og op til 386 meter i sekundet med såkaldte powerhagl, PBA-hagl. Sigtekikkerten, Gamo 4x32, det vil sige, at den har fast forstørrelse 4 gange, og så har den 32 mm lysindfald. Det er et traditionelt trådkors, der er inde i kikkerten. Yderst på løbet har den en sound moderator monteret. Aftrækket er hernede, aftrækker og manuel sikring foran. Aftrækkeren kan justeres, så den passer til dig. Og det gør man ved at skrue på skruen op bagved der. Alt i alt så vil jeg sige, at Black RSV er virkelig et lækkert våben. Og måske, hvis du vurderer på pris og kvalitet, taget i betragtning, så er det nok det bedste valg, du kan tage. Perfekt valg til nybegynderen. Vi ses på ergon.dk.